Ja, vi skal være sammen om tjenesten ved Kristus. Og de her to bibeltimer, de har jo den samme overskrift, saltet finder sin kraft. Vi er jo sammen om det med, at vi er jordens salt. Vi er jordens salt. Og hvordan finder saltet sin kraft? Det er de to bibeltimer i går og i dag skulle handle om. Og i dag er det så altså særligt perspektivet med tjenesten. Vi er lys, og vi er salt. Hvor henter saltet sin kraft fra? Vi står over for store udfordringer som kristne i dag på ufattelig mange områder. Vi synes, vi oplever modstand. Vi oplever ydmygelser. Vi synes, at mange steder så er det mørket, der tager over, ikke lyset. Og Guds salt trædes under fodet. Det bliver ikke regnet for noget som helst. Vi oplever at blive trætte. Vi synes, vi er få. Og vi mister orienteringen. Hvad vej skal vi gå med det hele? Vi oplever indre splid også. Som om, at vi ikke havde udfordringer nok. Så kan vi også finde ud af at komme op og slås. Ydmygelser, nederlag. Og nogle gange, hvor bliver resultaterne af? Hvor er kraften? Hvordan undgår vi at miste modet? Og stadigvæk være lys og salt? Der er en tekst i Bibelen, som er helt afgørende for, at jeg overhovedet overvejede at sige ja til at blive KFS-sekretær engang, og blive udsendt som missionær til Israel engang, og sige ja til præstetjenesten i Kristkirken i Kolding. Der er en tekst, som jeg står på i den grad, og fuldstændig afgørende. Og det er den tekst, vi har foran os i dag. Og den skal vi læse nu. 2. Korintherbrev, kapitel 4, vers 1-12. Det svarer på det her spørgsmål. Hvorfor vi ikke bliver modløse? Hvordan undgår vi at miste modet? Derfor bliver vi ikke modløse i den tjeneste, som vi har fået af barmhjertighed. Vi har sagt nej til det skjulte og skændige, og går ikke frem med snedighed, og forfalsker heller ikke Guds ord, men bringer sandheden for dagen og anbefaler således os selv til hvert menneskes samvittighed for Guds øjne. Og er vort evangelium tilhyllet, er det kun tilhyllet for dem, der fortabes. For dem, der ikke tror. Deres tanker har denne verdens Gud forblindet, så de ikke ser lyset, der stråler fra evangeliet om Kristi herlighed, Kristus som Guds billede. For vi prædiker ikke os selv, men Jesus Kristus som Herren og os selv, som jeres tjenere for Jesus skyld. Til Gud, der sagde, at mørke skal lys skinne frem. Han har lavet det skinne i vores hjerter til oplysning og til kundskab om Guds herlighed på Jesu Kristi ansigt. Med denne skat har vi lærkar, for at den overvældende kraft skal være Guds og ikke vores. I alt er vi trængt, men ikke stængt inde. Vi er tvivlrådige, men ikke fortvivlede. Vi forfølges, men lades ikke i stikken. Vi slås til jorden, men går ikke til grunde. Altid bærer vi den død, Jesus led med i lægemet, for at også Jesu liv kan komme til syne i vort lægeme. Altid overgives vi midt i livet til døden for Jesus skyld, for at også Jesu liv kan komme til syne i vores dødelige krop. Derfor virker døden i os, men livet i jer. Amen. Og det første, man kan slå fast jo, med det her skriftsted som baggrund, det er, at vi har fået tjenesten af barmhjertighed. Af barmhjertighed. Det var ikke dine udsøgte talenter, din dybfølte kærlighed,
din særlige og specielle fromhed. Og det, det var ikke fordi Gud simpelthen ikke kunne få forretningen til at løbe rundt, hvis ikke han lige præcis fik dig med, at du fik tjenesten. Det var ikke fordi, at du lykkes med dine ting, og du kan dine ting, og du kan bare det der med tjenesten. Nej, du blev frelst af barmhjertighed, og du fik tjenesten af barmhjertighed. Der står ikke jeg på din frelse, din forløsning. Der står han flyttede os over i sit rige. Der står heller ikke jeg på din tjeneste. Der står han har givet dig tjenesten af barmhjertighed. Jo, han har brug for dig. Han har brug for dig, fordi hans kærlighed skal vokse i den her verden. Og for at kærligheden skal vokse, så skal der være flere med. Guds rige skal vokse. Kærligheden skal vokse. Han vil bygge sammen med dig. Han vil have dig med i tjenesten. Du skal være med. Fordi han elsker dig, og fordi han elsker din næste. Men du er frelst af barmhjertighed, og du har fået tjenesten af barmhjertighed. Det er ikke sådan, at du fik frelsen af barmhjertighed. Og nej, hvor er det godt, så nu er stafetten din, og nu må du jo så tage dig sammen og leve op til det store, du har fået. Det er ikke sådan, det vender. Går vi den vej, så mister vi kraften. Så mister saltet sin kraft. Så mister vi lyset. For hvad er det for en tjeneste, vi er sat i? Vi er sat i en mission. Vi er sat i en mission, vi er sat i en tjeneste, at Guds kærlighed skal vokse. Vi skal elske andre, se andre, vi skal bygge op, vi skal støtte, vi skal hjælpe dem, der mangler, og de fattige skal, og alt det der. Bare fordi mennesker har brug for det, skal vi hjælpe og elske og gøre godt. Men tjenesten, dens grundlæggende pointe, det er, at Guds rige skal vokse. At Guds rige skal blive større, at mennesker skal tage imod evangeliet, at de må komme til at høre Jesus til. Det er det, der er missionen. Det er det, der er opgaven. Det er det, der er tjenesten. Og hvis ikke vi skal miste modet i den tjeneste, så er der en grundlæggende erkendelse, vi er nødt til at gøre. Der er en grundlæggende erkendelse, som har været fuldstændig afgørende for, at jeg overhovedet står her i dag og forkynder evangeliet for jer. Og den erkendelse, den gjorde jeg mig ret tidligt. Det gjorde ondt. Men jeg gjorde den ret tidligt, og det er den her erkendelse. Mission er ikke det muliges kunst. Mission er det umuliges kunst. Og hør I ikke andet i dag, så bare lige tag det med hjem og tyk på det en gang. Mission er ikke det muliges kunst. Det er mission impossible, og altså ikke på den måde, som Tom Cruise han ordner den slags, hvor det er umuligt, og så gør han det alligevel. Men det er umuligt. Vores opgave er grundlæggende set uden for vores rækkevidde. Fordi det med at lukke andre med ind i Guds rige, det handler jo om at skabe liv af døde. Det handler om at om en ny fødsel. Mennesker, der skal fødes på ny. Liv, der skal åndes ind ved Guds Helligånd i mennesker. Og det er altså ikke min metje. Det der med at skabe liv og døde, jeg ved ikke med jer. Hvordan har I det med det? At nogen af jer, der nogensinde har prøvet det der med at klaske en flue, fordi den var møg irriterende. Hvor mange har prøvet det? Ja. Hvor mange har det så som mig, når I ser den ligge der, fuldstændig flad? Og så tænker jeg alligevel, det var da alligevel lidt synd. Altså, den kunne flyve lige før. Og sikkert et fint lille skaberværk. Og nu har jeg dræbt den. Jeg har det ikke sådan med myg af en eller anden grund, men jeg har det sådan med fluer. Og så tænker man, bare jeg lige kunne få den til at flyve igen. Og så er den flyvet et helt andet sted hen og ikke generer mig mere. Men det kan jeg ikke. Det er ikke min metier. Jeg kan ikke skabe liv af døde.
Og lige så umuligt det er, med den der flue der, lige så umuligt er det at skabe liv i et åndeligt dødt menneske. Det er kun Gud, der kan den slags. Mission er ikke det muliges kunst. Det er det umuliges kunst. Og så er der nogen, der tænker, ej, men nu sætter du jo missionen i et lidt negativt lys, fordi hvis det er umuligt, så er det jo umuligt, og så, hvad skal jeg så? Var det ikke bedre at sætte fokus på det, vi kan gøre, det vi kan tage fat i, og motivere os lidt og sige, nu skal der bankes noget op her? Skulle vi heller ikke, ikke bare fokusere på det, vi kan? Det vil jeg godt vende tilbage til, hvad det er, vi kan, men jeg mener, at den her erkendelse er fundamental, hvis vi skal være lys og salt. Lyset er ikke vores. Saltet er ikke vores, åndeligt set. Kraften er ikke vores. Det er ikke vores kræfter, vores talenter, vores energi, vores evner, vores godhed, vores karisma eller vores lovsang, der i sig selv kan flytte mennesker og skabe liv af døde. Det er det altså ikke. Og se, problemet er, at når vi tror, at det er sådan, det hænger sammen, så kommer vi til at være sådan nogle mennesker, der ligesom, hvis man forestiller sig, at vi synes, at kornet det gror lidt for langsomt ude på marken, der sker ikke rigtig noget derude. Nej, vi skal have fat i noget, vi skal gøre noget, der skal ske noget derude. Så vi løber ud på marken, og så begynder vi ellers at hive i kornet, ikke? Og det skal vokse noget hurtigere. Der sker ikke rigtig noget her. Hvad får vi ud af det? Når vi med vores egne kræfter vil have ting til at gro, ja, vi knækker strået på kornet, og vi ryster aksen af, og det bliver ikke til noget som helst. Vi kvæler det, vi slår det ihjel. Det er ikke en god idé at gå ud og hive kornet for at få det til at gro. Det er det altså ikke. Vi kan ikke få Guds livet til at gro, hvis det er os og vores kræfter, det skal bygge på. Det hjælper ikke noget at tage et endnu større smil på, og en endnu større kristelig imødekommenhed, og en endnu større oppustelighed. Det hjælper ikke. Manipulation og mandevid fører os ikke nogen vegne. Det ødelægger. Det slår ihjel. Når det er mit lys, der skal skinne, og mit salt, andre skal saltes med, så ligger vi jorden øde. Så asfalterer vi for evangeliet med manipulation og påtagethed. Paulus han siger her noget andet. Vi har sagt nej til det skjulte og skændige og går ikke frem med snedighed og forfalsker heller ikke Guds ord, men bringer sandheden for dagen og anbefaler således os selv til et hvert menneskes samvittighed for Guds øjne. Ja, og dem, som siger nej, det er ikke noget, vi kan manipulere dem til at ændre. Der må Guds kraft til. Så siger han sådan her, vi prædiker ikke os selv, men Jesus Kristus som Herren og os som jeres tjenere for Jesus skyld. Til Gud, der sagde, at mørket skal lys skinne frem, han har ladet det skinne i vores hjerter til oplysning og til kundskab om Guds herlighed på Jesu Kristi ansigt. Vi har sagt nej til det skjulte og det skændige. Og vi forkynder ikke os selv. Det er Gud, der kan det der med at lade mørke blive lys. At lade lyset skinne i mørket. For mig har den her erkendelse, at mission ikke er det muliges kunst. Det er Guds mulighedskunst. Det har været en enorm stor hjælp til ikke at miste modet i de tjenester, jeg har stået i mit liv. For hvis det var muligt, noget der var muligt, så var det jo mig, der afhang af. Så var det mine kræfter, om jeg nu kunne kravle op, om jeg nu kunne tage mig sammen, om jeg nu kunne gøre det og det og det. Om jeg nu lykkedes med det og det, om jeg nu smilte nok, om jeg nu var karismatisk nok, om jeg nu havde gennemskuet det rigtigt, om jeg nu fik sat talen fuldstændig rigtigt sammen og alt det der. Men det er det umuliges kunst. Så er det ikke mig, der afhænger af. Så er det en anden.
så er det en anden, der afhænger af. Det er frigørende, for det sætter simpelthen bare tingene i det rigtige perspektiv. Det er ikke os selv, vi forkynder. Det er Jesus Kristus. I kan godt huske det. Hvem kan så blive frelst, spurgte disciplerne på et tidspunkt, punkt Jesus om, og så siger han, for mennesker er det umuligt, men for Gud er ingenting umuligt. Gud kan det umuliges kunst. Der står om Abraham, at han troede Gud, i Romerbrevet kapitel 14, 17. Han troede på Gud, som gør de døde levende, og kalder på det, der ikke er til, så de bliver til. Det er tjenestens modus. Troen på Gud, der kalder på det, som ikke er til, så det bliver til. Som midt i mørket siger, lad der blive lys. Og så rører han med menneskehjerter, og så bliver der lys. Det er hans métier. Det er det, han kan. Det er det, han vil. Det er det, han gør. I mine unge dage, der havde jeg sikkert fået noget galt i halsen, men jeg havde alligevel sådan et eller andet billede af det her med missionens helte og de stærke og de varme kristne, som var idealerne på en eller anden måde. Kristi stridsmænd, den brændende kristne, luk mig i dine smerter ind og gør mig stærk og varm, synger vi, og det er ikke forkert, men det kan godt blive lidt skævt. Gør mig stærk? Jo, det har en bibels pointe. Vi kan tænke på Josva. Gud sagde til ham, før han skulle ind i landet, sådan her. Vær modig og stærk. Vær modig og stærk. Det har en bibels pointe. Men det kan høre skævt. Gud, giv mig kræfter. Gud, giv mig nogle flere åndelige muskler, jeg kan flexe. Ah, det gemmer vi lige her. Ja, Gud, giv mig nogle flere åndelige muskler, så jeg virkelig kan flexe. Og folk kan se, hvor god jeg er, hvor stor jeg er, hvor mægtig jeg er. Har Gud kun brug for stærke i sin tjeneste? Paulus, han var en helt, synes vi, i vores unge dage. Han rejste ud på missionsmarken. Var han stærk? På et tidspunkt, så klager han i hvert fald i 2. Korintherbrev kapitel 12, vers 9. Der kommer det frem. Der var en torn i kødet. Der var noget, der punkterede ham i den grad hele tiden. Og tog kræfter fra ham. Og han bad Gud om, at det måtte blive taget væk. Men han fik et svar, som var sådan her. Min nåde er der nok, for min magt udøves i magtesløshed. Min magt udøves i magtesløshed. Vel skal vi være stærke og modige som Jos, men hvorfor skulle Jos være stærk og modig? Hvordan blev det begrundet? Jo, jeg vil være med dig. Jeg lader dig ikke i stikken. Jeg svigter dig ikke. Vær modig og stærk. Jeg har jo indsat dig. Vær modig og stærk. Nær ikke rædsel og lad dig ikke skræmme, for Herren din Gud er med dig over alt, hvor du går. Det er to forskellige ting. Vær modig og stærk. Eller gå frimodigt, fordi jeg er med dig, og jeg har styr på det. Jeg er stærk. Jeg har al magt i himlen og på jorden. Kan I høre, det er to forskellige ting. Vær stærke i Herren, siger Paulus i Efeserbrevet kapitel 6, vers 10. Vær stærke i Herren og i hans mægtige styrke. Det er ham, der er stærk. Det er ham, der kan det der. Det er ikke os, og det er heller ikke os, der skal kunne. I magtesløshed udfolder hans kraft sig helt. Prøv at tænk på det mønster, der er i Bibelen. Hvem udvælger Gud? I 5. Mosebog kapitel 7, vers
7 kan vi høre om Israel. Hvorfor blev det udvalgt Israel? Jo, ikke fordi de var det største folkeslag og det stærkeste. Nej, det var fordi de var det mindste. Det var de mindste. De absolut mest ringeagtede og mindste folk udvalgte Herren, fordi der skulle hans styrke åbenbares. Vi kan tænke på disciplerne. Prøv at tænke tilbage på efteropstandelsen. Jesus giver dem missionsbefalingen, sender dem ud i verden. Der står 12 mand, gå ud i alverden og gør alle folkeslag til mine disciple. Og der stod vel kun 11 på det tidspunkt. 11 mand. Gå ud i alverden og gør alle folkeslag til mine disciple. Tak for kaffe. Hvor mange ville lægge en femmer på den aktie? Og så står der, de tilbad ham, og nogen tvivlede. Hold fast, for det ligner os. Vi er godt nok mange flere. Men den der lille flok, magtesløse, forvirrede disciple, de har ikke forstået ret meget, og de var bestemt ikke særlig stærke. Gud i alverden, og jeg gør alle folkeslag til mine disciple. Vi kan tænke på 1. Korintherbrev kapitel 1, Paulus, der siger til menigheden sådan her. Han netop lige om, hvordan det var, og hvordan det jo stadigvæk fortsat må være med os, der hører Jesus til. Tænk på, brødre, hvordan det var med jer selv, da I blev kaldet. Og nu kan I så ikke bare sådan kigge lidt omkring og tænke lidt på jer selv, når jeg siger det her. I var ikke mange vise i verdslig forstand. Ikke mange mægtige, ikke mange fornemme. Men det, som er dårskab i verden. Okay, bare kig rundt. Det, som var dårskab i verden, udvalgte Gud for at gøre de vise til skamme. Det, som er svagt i verden. Jeg må gerne lige kigge omkring. Det udvalgte Gud for at gøre det stærke til skamme. Det, som verden ser ned på. Jeg må gerne lige kigge lidt rundt ind. Det, som verden ser ned på og som ringeagtes. Det, som ingenting er, udvalgte Gud for at gøre det, som er noget til ingenting. For at ingen skal have noget at være stolt af over for Gud. Men ham skyldes det, at de er i Kristus Jesus, som er blevet vist om for os fra Gud. Både retfærdighed og helligelse og forløsning. For den, der er stolt, skal være stolt af Herren, som der står skrevet. Det at være svag og ringeagtet og magtesløs, at være rådvild og lide nederlag, og kæmpe med frimodigheden og alt det der, det er et vilkår. Det handler ikke om, at Gud ikke kan være salt og lys og kraft. Det kan han, for hans kraft udfolder sig i magtesløshed. Denne skat, siger vores tekst i dag, har vi i lærkar, for at den overvældende kraft skal være Guds og ikke vores. Kig på lærkarne. Lærkar. For at den overvældende kraft skal være Guds og ikke vores. Det er ikke vores salt, det er ikke vores lys. Det er hans. I alt er vi trængt, men ikke stængt inde. Vi er tvivlrådige, men ikke fortvivlet. Vi forfølges, men lad os ikke i stikken. Vi slås til jorden, men vi går ikke til grunde. Vær modig og stærk i Herrens mægtige styrke. Magtesløshed er et vilkår for, at saltet kan hente sin kraft der, hvor kraften er. Og vi ikke tror, at det skal være i os selv og i det, vi kan. Dette er Herrens ord til Zerubbabel, Zakarias 4:6. Ikke ved magt og ikke ved styrke, men ved min ånd, siger Herren. Ikke ved magt og ikke ved styrke, men ved min ånd, siger Herren. Det er Helligånden, der kan det der. Det er Gud, der kan det der med at skabe liv af døde. Jesus sagde til disciplerne, at de skulle vente på kraften fra de høje. Og i afskedstalerne, der siger han, taler han om talsmanden, som kommer, som jeg vil sende til jer fra faderen, sandhedens ånd, som udgår fra faderen. Han skal vidne om mig.
Også I skal vidne, for I har været med mig fra begyndelsen. Men altså, det er ikke sådan, at Jesus har forladt jorden nu, og ligesom givet stafetten videre til os, så nu har jeg gjort mit. Nu er det så jeres tur til at løbe den her hjem. Han har sendt os Helligånden, og Helligånden er grundvidnet. Helligånden, der i Ezekiel 37 kan det der med at skabe liv af døde, samle benene, så det bliver liv igen, og de døde rejser sig op og bliver til Guds levende folk. Med Johannes kapitel 15, vers 26, med talsmanden, der kommer, og som skal være grundvidnet, der får vi så også et tip om det, som er min anden pointe i dag. Hvad vi så kan. Helligånden er grundvidnet, men I skal også vidne, for I har været med mig fra begyndelsen. Vi skal være vidner. Det er grundelementet i vores tjeneste at være vidner. Se, når vi hører ordet vidner og være vidne, så kommer vi meget let til at tænke kun på én ting, på det vi skal, på opgaven. På det der med at gå ud og aflægge vidnesbyrd. Men sagen er jo, at det her udtryk vidne, det rummer jo en hemmelighed, fordi hvordan kan man aflægge vidnesbyrd? Det handler ikke om, at man har lært evangeliet uden af, så går man ud, og så dumper man det på nogen. Hvordan kan man være vidne? Et vidne, det bliver man kun, hvis man har bevidnet noget. Ellers kan man ikke være et vidne. At være et vidne, det er ikke sådan noget, man bare kan lære, og så går man ud og overbeviser naboen om den kristne tros sandhed, så er man et vidne. Vidne bliver man, når man har bevidnet noget. Når man har en erfaring, man kan dele ud af. Du kan ikke være vidne i en ret, hvis ikke du har bevidnet noget, hvis du ikke har set noget. Du kan ikke bevidne noget, hvis ikke du har set noget, erfaret noget. Så bliver du ikke indkaldt. Et vidne er en, der har set og hørt noget, og derefter står til regnskab for det. Aflægger regnskab for det, er rede til forsvar, rede til at fortælle og leve troen ud i kristens sammenhæng. Og det her, det er fundamentalt. Og igen noget, vi kan have lidt svært med i vores kulturkreds, fordi vi tænker missionære mission og sådan noget. Det er noget med at overbevise andre om vores ideologi, om vores tro og vores dogmer. Og det bliver sådan ideologisk at forklare og overbevise og sådan noget der. Det bliver også lidt tungt, om vi nu kan overbevise andre om det, vi tror på sandheden af det, vi står for hos os og sådan noget. Apostlerne, de var meget anderledes let på tå. De var ikke sådan ude i et ideologisk korstog, hvor de skulle sådan overbevise andre om nogle særlige jødiske værdier, holdninger og leveregler og sådan noget. De var ikke kulturimperialister. De var ikke ideologer eller filosofer. Det mest grundlæggende, man kan sige om dem, det er, at de var vidner. De havde set noget, de havde hørt noget, og det skulle de gå ud med. Første Johannes, kapitel 1, siger det sådan her. Det, som var fra begyndelsen, det, som vi har hørt, det, som vi har set med vores øjne, det, som vi betragtede med vores hænder, og vores hænder rørte ved, livets ord. Og livets ord blev åbenbaret, og vi har set det og vidner om det, og forkynder jer det evige liv, som var hos faderen og blev åbenbaret for os. Det, vi har set og hørt, forkynder vi også for jer, for at også I kan have fællesskab med os, og vort fællesskab er med faderen og med hans søn, Jesus Kristus. Det, vi har set og hørt, det er det, vi forkynder. Det er det, I skal have del i. De er vidner, der har set og hørt noget, og det deler de ud af, for at vi også skal se og høre. Af mørke skal lys skinne frem, sagde Gud, og han har lavet det skinne i vores hjerter. Og det er derfor, vi står i tjeneste. Det er fordi, at lyset og saltet har ramt vores liv. Gud tændte lys i mit mørke. De trøstede med den trøst, de selv var blevet trøstet med.
2. Korintherbrev kapitel 7. Lovet være Gud, vor Herres Jesu Kristi far, barmhjertighedens far, alt trøst Gud, som trøster os i al trængsel, så vi kan trøste alle dem, der er i trængsel, med den trøst, vi selv trøstes med af Gud. De havde taget imod, og derfor kunne de give. Vi får det vendt på hovedet. Jesus har frelst mig. Nu er stafetten så min. Nu må jeg tage over. Og det bliver ligesom min tjeneste, der skal legitimere min kristelighed. At jeg også er med, at jeg også er god nok. Jeg også hører Guds rige til. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender lignelsen om det døde hav. Er nogen, der har hørt den? Den står ikke i Bibelen. Men der er nogen, der samtidig siger, hvorfor er det døde hav dødt? Ja, så siger man, jo, det er fordi, der ikke er noget afløb. Ikke? Så derfor så samles alle næringsstofferne der i det døde hav. Og det dør lige så stille, for der kommer ikke noget videre. Men kære venner, det passer ikke. Det er simpelthen ikke sandt. Det er ikke derfor, det døde hav er dødt. Det døde hav er dødt, fordi der ikke kom nok vand ind. Jeg kan godt love jer for, at hvis der kom nok vand ind, så ville det på et tidspunkt også komme ud i den anden ende. Altså, jeg skal nok holde mig fra at give andre lignelser på den. Hvis der kommer nok ind, så kommer der også noget ud på et tidspunkt. Det er ikke afløbet, der er vores problem. Det er indløbet. Det er indløbet. Det er indløbet, der er vores problem. På festen sidste og største dag stod Jesus frem og råbte, den, der tørster, skal komme til mig og drikke. Og den, der tror på mig, skal det gå, som skriften siger. Fra hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Er det sandt? Den, der tørster, skal slukke sin tørst. Og fra hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Problemet er, at vi vil være vidner for at leve op til forventningerne om den gode hverdagskristne, der lever evangeliet ud og legitimerer vores egen kristelighed, vores egen glød. Og når vi gør det, så er det os selv, vi er optaget af. Vores egne kræfter, vores egen styrke, vores egen legitimitet. Vi ser ikke engang næsten. Vi ser os selv og den tjeneste, vi står i, som skal legitimere vores kristelighed. Når vi er optaget af vores afløb, så er vi optaget af os selv. Når vi har slukket tørsten hos Jesus, vi er blevet set. Hans lys har skinnet i mørket i vores kælder. Hans salt har været gnubbet ind i vores sår, så de kan blive renset og blive helet. Så er det, at der kan komme lys og salt, også til dem, der er omkring os. Vi er som grenene på træet. Og vi skal ikke vende mod vores frugter og sidde og fjerne bladene derfor, vores frugter de skinner lidt mere. Som grene skal vi være optaget af at suge kraften. Frugterne, det er der nogle andre, der tager sig af. Men vi skal være optaget af at suge, at slukke vores tørst, at stå i Jesu lys, at lade hans salt komme ind i vores liv. For skilt fra ham kan vi slet intet gøre, for det er ham, der kan det umuliges kunst. Og nu kan jeg se, at jeg skal slutte. Det er ikke rigtigt. Det er det vist. Det, der er afgørende, det er, at det er en umulig tjeneste, vi står i. Magtesløsheden er et vilkår. Men han kan det der med at skabe lys af mørke. Og det er det, der må være vores motivation. At få lov at være med i at se det ske, at hans kærlighed vokser, fordi han kan det der. Og tænk, at du og jeg kan få lov til at være med til at se det. Det er det, vi slider og strider for med hans kraft, der virker mægtig i os. Amen.